Jonte, den går ud til dig, Jonte. Go PP, yeah. Vækkeuret ringer, klokken er 07. Jonte skal i skole, men har en måned tid. Han skal spise sine pandekager. Det er ikke for sjovt, når Helene står og klæder. Klokken den er 07:30. Men Jonte har for travlt med at savle. Han løber skrigende rundt og kaster ting på Baloo, men det han ikke ved, at han skal skynde sig nu. Klokken den er lidt i 8. Han får fingeren ud, sikkert over en tåbe. Han børster tænder med gorm, men pludselig er der noget, der slår, ja. Han kan ikke helt finde det frem. Han bruger ikke sin tankegang. Han håber på en anden gang, ja. Han træder ud af døren, træder af pedalerne, men pludselig slår det fatale. Hans hjerne står stille. Han har glemt sine pille. Hvad skal han gøre ved det? Han er musestille. Jonte tænker nej, nu sker det jo ikke. Men han kan ikke tage hjem. Han skal i skole igen. Stakkels lille ven, ja. Du skal jo bare tage de piller, altså. Jonte når frem til parkeringspladsen. Ventende er hans venner inde i klassen. Han flyver som vind i går. Drengene råber, så stærkt som det nu går. Klokken er nu lidt over 8. Det ved om han nåede det, han må bare håbe. Men det kan jo ske, at den lille fe får fingeren ud en anden dag uden den pandekage. Han møder hende i klassen. Drengene gør Jonte til grimassen, ja. Jonte græder indeni. De manglende piller giver ham energi. Han råber og skriger, skaber uro i klassen. Han skyder skylden på sin gruppe, men det kan passe. Jeg tror jeg kan rappe, men hvem er nu på næsten? Men vi elsker dig, fordi du er så sej, ja. Du skal ikke til at hoppe, lille båndtag, for vi elsker dig, det ved du, Jonte. Elsker dig, det ved du, Jonte. Jonte.